den ved at være klar? Ja, så er den her klar. Hej. Hej. Jeg så dig lige på et DVD-film i går. Nå? Ja, du er bare god. Tak skal du have. Det går lige ind. Jeg husker, du har lovet mig en kopi. Jeg brændte lige en til mig også, nu du er i gang. Ja, det er jo bare et par kopier til vennerne. Det er vel okay. Det er bare et par kopier til vennerne. Det er vel okay, ikke?